Og sådan har jeg det faktisk hver eneste gang, jeg ser Godmorgen Danmark. Så er det sådan, nu leger vi, at det her det er et rigtigt problem, eller vi leger, at det her det er en kæmpestor befolkningsgruppe, der står med det her, den her udfordring, eller den her glæde, eller et eller andet. Og det er jo aldrig noget, der, altså det er sådan noget, jamen altså... Lad os lige få et klip her. Formueskat, drikkevand, klasseloftet i folkeskolen, det har været nogle af de sådan store emner og temaer i valgkampen indtil videre. Men spørger man en række borgere med et særligt tema på dagsordenen, så er der noget, vi mangler. Hør bare her. Hvorfor fanden følger mennesker med handicap så lidt? Både i valgkampen, men generelt på Christiansborg. Ditte? Yes. Det synes jeg da ikke. Vi skal da ikke sidde og grine af det. Nej. Kunne I være værter på det her program? Nej. Jeg vil ikke kunne lade være med at grine. Altså, og det er ikke kun det her program, den her udsendelse eller den her historie. Det er rigtig mange historier. Det er ikke så meget det. Altså, jeg vil ikke kunne være det, fordi der er for mange af historierne, hvor jeg ikke vil kunne fake interesse. Og det, jeg vil sige, jeg er ikke god til... Ikke lige på denne her. Den her synes jeg skulle det synes jeg også. Hvad var problemet her? Nej, det ved jeg så heller ikke. De er sure over, at handicappedes problemer ikke er repræsenteret nok i valgkampen, og i det hele taget heller ikke på Christiansborg. Okay. Og det er jo fair nok, det er jo rigtigt nok. Det der kan jo være sygt mange handicappede. Jeg så lige en... Det her var bare en ny historie, jeg lige faldt over, og det er et billede på, at der jo altid er handicappede med i Godmorgen Danmark. Altså, når man kigger på det her program, så får man jo en oplevelse af, eller en forestilling om, at alle i Danmark er handicappede nærmest. Jeg har lige læst en undersøgelse, Mikkel, at 1 million danskere er handicappede, hvor jeg sad og tænkte.